med krig på vores eget kontinent. Rusland har invaderet Ukraine, og vi skal stå sammen i Vesten, og vi skal gøre os stærkere. Vi bliver nødt til at kunne forsvare os selv, når der er et så aggressivt Rusland lige på den anden side af den europæiske grænse. I øvrigt allerede nu med meget, meget voldsomme forbrydelser mod civilbefolkningen. Og i den situation, vi står i nu, der handler det om at gøre Vesten så stærk som overhovedet muligt. Det skal vi fra dansk side gøre via NATO. Derfor synes vi, at vi skal op på de 2% i forsvarsbudgettet, og vi skal stille med beredskaber ind, når vi i NATO styrker den, det, man kalder den østlige flanke, for eksempel i Baltikum. Men det handler også om at styrke det andet politiske fællesskab, vi indgår i, nemlig EU. Og vi ser andre steder, hvor der også er ustabilitet og mulighed for konflikt i det, vi kalder vores nærområde, for eksempel på Balkan. Og der kan det blive nødvendigt med et stærkere europæisk engagement, og det vil jeg anbefale, at Danmark kan være en del af. Og derfor synes vi, at forbeholdet på forsvarsområdet skal afskaffes. Men for mig er det i virkeligheden først og fremmest et værdispørgsmål. Vesten er det bedste værn mod Ruslands aggression. Vesten skal gøre stærkere, og Danmark skal være med. Christoffer Thiesen spørger, krig i Ukraine og fødevarepriser, der stiger, er det ikke to forskellige ting? Nej, det er det desværre ikke. Krigen kommer med en pris. Det gør den selvfølgelig først og fremmest menneskeligt for de arme ukrainer. I har jo selv set billederne derfra, at det bliver værre og værre. Men det kommer også en pris, kommer med en pris for os andre. Og vi kommer til at mærke det ind i vores økonomi med inflation, stigende priser på fødevareområdet, på energi, gassen, vi fyrer med derhjemme, eller olien, eller og i øvrigt også, hvad angår benzin og diesel. Når vi så kigger på fødevareområdet sådan specifikt, så har man faktisk ofte kaldt Ukraine for Europas kornkammer. Jeg kan huske, det er noget, jeg selv har hørt for lang tid siden, uden sådan egentlig rigtigt have tænkt nærmere over det. Men der er en meget, meget stor fødevareproduktion i Ukraine, og den risikerer vi går tabt på grund af krigen. Rusland er oven i det også en stor fødevareproducent, og der kommer jo til også at gøre sig ting gældende omkring Rusland. Så det er også på grund af krigen, at vi ser ind i en fødevarekrise og potentielt hungersnød, blandt andet på det afrikanske kontinent. Når vi så i det hele taget kigger ind i prisstigninger lige nu, så er der noget af det, der hænger sammen med krigen, og noget af det hænger faktisk sammen med covid-19, altså pandemien, fordi der er en række forsyningskæder på den globale scene, som er blevet forsinket, og hvor det så begynder at sætte sig i produktionen i andre lande. Så desværre er der altså også en sammenhæng mellem den første krise, vi lige har været igennem, og den anden krise, vi står midt i nu, altså pandemien og krig. Så spørger Therese Stig Astrup, hvor stor vurderer du, at risikoen er for krig i Danmark? Meget, meget relevant spørgsmål, og jeg får det faktisk fra rigtig mange. Jeg vil gerne gentage, hvad jeg har sagt også i andre sammenhænge, at vi vurderer ikke, at der er en umiddelbar risiko for et angreb på et NATO-land, og det gælder også Danmark. Hvad jo får mig til lige at understrege vigtigheden af, at vi er med i NATO. Jeg har faktisk svært ved at forstå, at der stadigvæk er partier i det danske Folketing, der ikke mener, at vi skal være med i NATO, fordi det er den vigtigste garanti for din sikkerhed, for danskernes sikkerhed og for danskernes tryghed. Men netop på grund af NATO, ikke på grund af vores geografiske placering, men på grund af NATO, så er vi sikret, fordi vi har det, der hedder en musketeret i NATO. Og musketereden, som også hedder artikel 5, den går grundlæggende ud på, at hvis et NATO-land bliver angrebet, så står vi sammen, så angriber man faktisk os alle sammen. Og det vurderer vi ikke, at Putin tør. Det er jo ikke det samme, som han ikke ville. Ikke nødvendigvis i forhold til Danmark, men der kan måske være andre steder, hvor han kunne have nogle overvejelser. Men jeg er ikke bange for en krig i Danmark. Ingrid Harms Rasmussen spørger, er der ikke sat et maks på antal flygtninge, som Danmark formodes at kunne rumme, eller er der overhovedet ingen grænser? Igen synes jeg et meget, meget relevant spørgsmål. Vi har valgt at sige i hele Europa, at de ukrainske flygtninge, der kommer som følge af krigen, dem skal vi huse og passe på. Det er først og fremmest landene tæt på Ukraine, der lige nu modtager rigtig, rigtig mange flygtninge. Et land som Polen har modtaget et sted mellem 2 og 3 millioner
ukrainske flygtninge, og de gør det med oprejst pande, rank ryg og uden at beklage sig. Det er en ekstremt stor og vigtig opgave, som Polen løfter, men også andre nabolande til Ukraine har modtaget mange flere flygtninge, end vi har her. Vi regner med, at der er kommet ca. 30.000 ukrainske flygtninge til Danmark. Når jeg siger regner med, så er det fordi, at man som ukrainsk flygtning godt kan indrejse til Danmark uden at være registreret. Vi skal så have dem registreret efterfølgende, og de skal søge ophold efter den her nye særlov, så vi bliver hele tiden klogere på det konkrete antal. Vi har ikke noget loft. Vi har sagt i Europa, at vi hjælper dem, der flygter. Men jeg vil også gerne sige, at at modtage så mange mennesker på så kort tid, kommer til at få nogle meget, meget store konsekvenser for os alle sammen. Fordi vi jo samtidig er i en situation, hvor vi ikke har nogen, næsten ikke har nogen arbejdsløshed i Danmark, hvad jo er rigtig godt. Og også et udtryk for, at vi har håndteret pandemien godt i vores økonomi. Men fordi der ikke er nogen arbejdsløshed, så er der jo heller ikke en masse mennesker ansat ude i folkeskolen, eller ude i tandlægeklinikken, eller ude i daginstitutionerne. Og det betyder jo, at vi skal passe på børn, og vi skal undervise børn, og der er et sundhedsvæsen, der skal klare flere patienter, uden at vi kan ansætte flere medarbejdere. Og derfor kommer vi alle sammen til at mærke det her. Vores vurdering også fra regeringens side er, at der er et eller andet tidspunkt, hvor der kommer så mange, at vi måske kan være nødsaget til at gøre det på en anden måde, end vi gør det i dag. Og det skal vi nok vende tilbage til, når vi ved lidt mere præcist om også både sådan vores overvejelser og forslag i den sammenhæng. Daniela Lange Andersen spørger, hvordan håndterer vi det ekstra pres, der kommer på velfærden, når de ukrainske flygtninge ankommer til landet? Det hænger meget sammen med det, jeg lige var inde på. Vi kommer til at kunne mærke det alle sammen, og jeg kunne ikke drømme om ikke at være hudløs ærlig her, fordi det kommer med en pris, at der er krig. Det gør det i vores private økonomi. Mange kan begynde at mærke det derhjemme, og det gør det altså også i forhold til vores velfærdssamfund. Så der skal nogle flere børn ind i klassen. Der kommer nogle ekstra, når børnene skal til sport om eftermiddagen. I børnehaven og vuggestuen er der flere børn, der skal passes, og sådan kunne jeg blive ved. Og jeg håber virkelig på, at al den hjertevarme, vi kunne mærke i starten af krigen, i forhold til ukrainske flygtninger, den har vi med os hele vejen igennem det her, også når det bliver træls og når det bliver hårdt. Når det er sagt, så kommer vi også til fra regeringens side at bede ukrainerne om at hjælpe til. Hvad jeg jo egentlig synes faktisk er et meget godt princip, at når man har behov for vi andres hjælp i en periode, inden man kan vende tilbage igen, så skal man hjælpe til. Og jeg tror, at der er nogle af de voksne ukrainske flygtninge, der er i Danmark, som måske har arbejdet som sygeplejerske før, eller som skolelærer, eller som noget tredje, farmaceut, eller hvad ved jeg, at vi får fundet ud af at trække dem ind i vores velfærdssamfund, så let som overhovedet muligt, så skolelæreren så kan undervise børn på ukrainsk, mens de er her. Det er jo ikke noget, vi er vant til at gøre i den danske folkeskole, men det er nok et af de steder, hvor vi fra regeringens side vil sige, her bliver vi nødt til at gøre tingene anderledes. Så håber vi også, at nogle af jer, der er gået på pension, og måske har en baggrund som folkeskolelærer, eller som pædagog, at vi kan få lov til at trække på jer, ligesom vi gjorde under coronaen, så nogle af jer kan hjælpe til med at få for eksempel børnene godt ind i det danske samfund, mens de er her. Anna Solvej spørger, skulle regeringen ikke overveje at sætte folkepensionen op på grund af de enorme prisstigninger på både madvarer og energi? Jeg kan meget, meget godt forstå det her spørgsmål, og hvis man kun har sin folkepension og ikke en pensionsopsparing ved siden af, så mærker man meget, meget hurtigt, at priserne stiger. Og vi er allerede nu i overvejelse om, hvordan vi kan hjælpe nogle forskellige steder. Vi har jo besluttet af to omgange at lave en varmecheck, sådan at hvis man ikke har en høj indkomst, så kan man få hjælp til de her stigende priser. Men vi er allerede nu i overvejelse om, vi kan gøre noget mere. Jeg kan nok ikke komme det meget nærmere i dag, hvordan vi præcis kan gøre det, men du kan tro, vi overvejer det, og jeg ved godt, det er svært for mange allerede i dag. Jeg må også være ærlig og sige, at vi ved ikke, hvor lang den her krise bliver. Vi kender ikke endnu dens konsekvenser. Men vi kommer ikke til på noget tidspunkt at kunne tage hele krisen af hinandens skulder. Vi bliver nødt til at indstille os på, at det rammer os alle sammen. Men jeg ved godt, at det her rammer nogen hårdere end andre. Så vi er i gang med at overveje, hvad vi kan gøre mere.
Ole Lund spørger, har Danmark en plan for, hvordan vi håndterer energisituationen, hvis Putin gør alvor af at lukke for gassen her og nu til Danmark? Ja, det har vi forstået på den måde, at da krigen blev en realitet, der gik myndighederne og regeringen i gang med at forberede sådan et nødberedskab, som selvfølgelig også har været diskuteret med Folketinget. Og du har helt ret, at hvis der bliver lukket for gassen fra det ene øjeblik til det andet, så står vi i en akut vanskelig situation. Det gør vi derhjemme i forhold til opvarmning af boliger, men det gør industrien også, og dermed motoren i dansk økonomi og rigtig mange arbejdspladser. Så der er under udarbejdelse en nødplan, hvis det er den situation, vi kommer ind i. Pia Susanne Henriksen spørger, hvordan finder I hoved og hale i de informationer, der kommer om krigen dels fra Rusland og Ukraine? Det er altid godt at have en kritisk tilgang til det, man ser på nettet, læser på nettet, hører udefra. Jeg vil også være hudløs ærlig og sige, at jeg stoler ikke på de informationer, der kommer fra Rusland. Det gør jeg ikke. Vi ved, de bruger fake news. Vi ved, de bruger informationskampagner til at påvirke os i Vesten. Det har ikke kun med krigen at gøre, det har de også gjort tidligere. Og derfor skal man være meget, meget varsom med de informationer, der udgår fra Rusland. Jeg stoler mere på de informationer, der kommer fra Ukraine. Men næsten ligegyldigt, hvordan man vender og drejer det her, så har vi jo behov for nogle uafhængige stemmer, der kan rapportere indefra krigen. Jeg synes, det er fantastisk sejt, at Rasmus Tandholt, som de fleste danskere kender, og hans meget, meget gode kollega Simon, fotograf, at de to endte med at blive i Ukraine i over en måned, tror jeg det var, og jo på daglig basis har holdt os andre informeret om rædslerne fra Kiev og omegn, og hvad der i det hele taget sker. Så det er meget, meget vigtigt, at vi understøtter, at der er medier, der kan blive ved med at vise os billeder af det, der foregår, og bringe informationer ud fra krigen. Noget andet, der er vigtigt, jeg skal nok gøre det kort, det er, at vi har behov for at få dokumenteret, hvis der sker krigsforbrydelser i Ukraine. Jeg må være ærlig at sige, med det, jeg ser, så synes jeg med mine øjne, at det ligner krigsforbrydelser, og det bliver værre og værre. Men det her skal dokumenteres, og derfor har Danmark også valgt at understøtte, at vi internationalt sørger for, at hele krigsforbrydelsesspørgsmålet bliver afdækket, og at ofrene, at vi holder deres grusomme historier i hævd, både af hensyn til deres efterladte, men også af hensyn til historieskrivningen. Anne Lund Gormsen spørger, ville vi i Danmark kunne genåbne for gas fra Nordsøen, og dermed gøre det nemmere for f.eks. Tyskland at gå med til at ramme Putin på gaseksporten? Endnu et rigtig godt spørgsmål. Vi har jo besluttet os for i Danmark at stoppe vores olie- og gasproduktion i Nordsøen mange år frem. Men jeg mener, at vi i Danmark bliver nødt til at have en overvejelse, ligesom andre vestlige lande, om vi kan øge vores egen produktion i den kommende tid, så vi kommer væk fra den russiske gas. Og det er et land som Norge, som jo har en stor energiproduktion. Det er vigtigt, at Norge overvejer det nøje. Jeg synes også, det er vigtigt, at vi overvejer det i Danmark. Vi har, som du måske ved, lavet en aftale mellem Europa og USA om, at Rusland skal levere mere af det, der hedder flydende gas, ind i Europa. Men vi er også i gang med fra den danske regerings side at se, om vi selv kan producere noget mere for en stund. Og her ved jeg godt, at nogen vil komme og kritisere os og sige, at det ikke er det bedste for klimaet. Og det er sådan set rigtigt. Derfor har vi også behov for mere vedvarende energi. Det er det vigtigste, men det tager også noget tid at få det bygget op. Og indtil da, der vil jeg selvfølgelig hellere have, at tyskere og danskere og andre kan bruge europæisk gas, end at vi skal bruge russisk gas. Har du nogen planer for, hvordan pædagoger og lærere skal blive klædt på til at løse opgaver med ukrainske børn? Det spørger Mie Eising Overgaard Rink om. Jeg tror, vi står det samme sted som samfund, som vi i virkeligheden gjorde, da vi gik i gang med at håndtere pandemien. Nemlig, at vi kan ikke svare på alle spørgsmål. Og nogen har sagt, eller prøvet sådan at illustrere det ved, at vi asfalterer næsten, mens vi kører. Så jeg tror ikke, vi har tid nok til at
efteruddanne eller videreuddanne eller ja, gøre sådan en masse af det. Jeg tror simpelthen, vi bliver bare nødt til at kaste os ud i den her opgave, fordi der er kommet en masse ukrainske børn til Danmark allerede nu, og jo hurtigere de kan få en normal hverdag med fodbold om eftermiddagen, eller springgymnastik, eller hvad de nu går til, og en skolegang, der minder om det, de kommer fra, i mine øjne, også gerne på ukrainsk, og med noget ukrainsk undervisning, jo bedre er det. Jeg håber virkelig, at vi kan gøre det her så frit, så fleksibelt, så kreativt, så innovativt, så fantasifuldt som overhovedet muligt. Og vigtigst af alt, gør det lokalt. Altså, at vi ikke fra hverken regeringen eller fra Folketingets side kommer med en masse regler og en masse krav, men at man lokalt, ud på den enkelte skole i den enkelte kommune, finder de bedste løsninger. Og at vi så alle sammen hjælper til. Og når det bliver svært, husker det gode humør igennem hele den her krise, fordi det skal nok blive tungt og svært undervejs. Gitte Petersen spørger, er det en idé med en samlingsregering nu, da vi er ude i en krig i Europa? Jeg synes i hvert fald, det er vigtigt at samle os. Og er rigtig, rigtig glad for det nationale kompromis, vi har lavet i Danmark omkring Danmarks sikkerhed, vores forsvarspolitik. Et ønske om og en opfordring til, at vi afskaffer forsvarsforbeholdet, nogle ændringer på budgetloven og en fælles politisk tilkendegivelse om uafhængighed af russisk gas. Det nationale kompromis er, synes jeg, et af de lyspunkter, der er i en ellers mørk tid, og viser, hvad politik kan, når vi gør os umage, når vi rigtig vil det. Jeg synes også i al beskedenhed, at vi har en regering i Danmark lige nu, der evner at samarbejde. Det gjorde vi undervejs i coronakrisen, hvor vi har fået vedtaget rigtig meget bredt store hjælpepakker. Og også en gang imellem jo, som I kan huske, nogle restriktioner, der var nødvendige for at bære os igennem den krise. Og hele den måde at kunne samarbejde med mange partier i Folketinget, det ønsker vi at videreføre fra den her regeringsside. Derfor endnu en gang er jeg utrolig glad for det nationale kompromis og dermed den brede opbakning også til vores udsendte soldater, altså dem, der står ude nu i forreste række og kæmper både for Danmark og Europas sikkerhed. Kasper Ulbæk Madsen spørger, hvorfor skal Danmark være med i en EU her, der rykker ud til brandpunkter rundt omkring i verden, i det vi jo på vores eget territorium er beskyttet af NATO? Jamen to ting til det, Kasper. Altså for det første skal vi ikke være med i en EU her. Der er ikke en EU her, og vi ønsker heller ikke fra den her regerings side, at der skal være en EU her. Men jeg ønsker, at Danmark skal deltage i at være med til at løse nogle af de konflikter, der er i verdens brandpunkter. Både af hensyn til de mennesker, der bor der, om hvem jeg synes, vi har et ansvar, men også for vores egen skyld. Fordi det, der kan være et brandpunkt i Afrika nu, det kan ende med at være et brandpunkt for os selv. Mennesker kan sætte sig i bevægelse, der kan udgå terrorisme, og derfor kan vi ikke, i en verden, der hænger så tæt sammen, kan vi i mine øjne ikke isolere problemer længere til, at de er tilhørende det ene eller det andet sted, fordi pludselig er de også en del af din og min hverdag. Så har vi i mine øjne et særligt ansvar for vores eget nærområde, og lige nu kigger alle selvfølgelig især på Ukraine, skrækkelig situation, der er der. Men jeg er i stigende grad bekymret for Balkan og de problemer, der er omkring Bosnien-Herzegovina, hvor der også er uro, og hvor i øvrigt Putin også spiller en destabiliserende rolle. Mange vil kunne huske krigene på Balkan i 90'erne, et af de mørkeste kapitler i moderne Danmarks historie. Der valgte det internationale verdenssamfund at reagere. Næste gang kan det være, at det er EU, der skal reagere på den konflikt, og der vil jeg gerne have, at Danmark kan være med til at hjælpe en civil befolkning, som måske kommer under et voldsomt pres. Vi er rigtig mange unge mennesker på elevløn og SU, som også lider af prisstigninger. Det er Natasha Skovrup. Det er klart, altså hvis man er på SU eller på en elevløn, og er vant til at handle ind på et lavbudget, så kan man da mærke prisstigningerne. Det er jeg fuldt ud opmærksom på. Noget af det, vi har aftalt som en del af den reform, der hedder Danmark kan mere et, det er, at man skal have mulighed for at arbejde mere ved siden af sin SU.
Og det kan jo i hvert fald være en løsning i en periode, at man måske tager en ekstra vagt og arbejder nogle ekstra timer, for på den måde at få sin indtægt op, når man er på SU. Men du har fuldstændig ret. Selvfølgelig kan man mærke prisstigninger, når man er på SU. Susanne Urbrandt Sørensen spørger, når denne regering slutter, har regeringen sådan en plan for, hvordan vi hjælper ukrainerne? Ja, nej, vi kan ikke lave en fuldstændig færdig plan, så længe krigen står på, fordi vi ved jo ikke, hvor lang tid det her kommer til at vare. Vi ved heller ikke, hvor meget Putin når at ødelægge i Ukraine. Men når man ser billederne dernede fra i dag, så er det jo, altså det er så meningsløst, det der foregår. Og overalt ser man jo boligblokke, som nu er skudt sønder og sammen. Skoler, kulturinstitutioner, veje, broer, som for 2 måneder siden var helt almindeligt fungerende, som nu er ødelagt. Så der venter en kæmpe genopbygningsopgave i Ukraine, og den kan Ukraine ikke løfte selv. Det skal vi i Europa være med til. Og det har vi jo givet tilsagn om fra dansk side. Når det så handler om ukrainerne, så ved jeg jo, at de fleste ukrainere, når de bliver spurgt, så siger de, jamen, vi vil gerne være i Danmark, mens der er krig, men vi vil tilbage til vores eget hjemland, og det skal vi jo sørge for at hjælpe dem til, når den tid kommer, og krigen den er overstået. Jeg håber, at nogen af jer fik svar på jeres spørgsmål. Jeg synes, vi kom rimelig godt omkring. Og jeg glæder mig til næste gang, vi ses også her på Facebook. Ha' en rigtig god aften.